Det jeg lige vil forklare lidt om her, det er, hvordan man klæder sig rigtigt på. De fleste, de har fundet ud af til sejlsport, der er det super fedt at have en yderskal, der er vind- og vandtæt og åndbar. Men alt det indenunder, det er der rimelig mange, der misforstår. De tror, at sejlads er sådan lidt en hyggesport, hvor man ikke rigtig rører sig og ikke er aktiv. Men det er sådan, selvom man er stillesiddende, så afgiver ens krop, den afgiver altid fugt. Og får man ikke den fugt transporteret væk, så nedkøles den 27 gange hurtigere, end hvis den er tør. Så det inderste lag, det er et svedtransporterende lag, der er med til at trække fugten væk fra kroppen af. Så et rent syntetisk materiale, der transporterer fugten væk. Oven på det skal man så have det lag, der giver noget varme. Det afhænger selvfølgelig af, hvor koldt og varmt der er udenfor, hvad man skal have på. To gode bud her, det er et flis. Her har jeg en salopetbukse, som er lavet i et flismateriale. De fleste af os har en flistrøje. Udmærket ved flis, det er, at det er et syntetisk stof, der transporterer fugten videre igen, men det er med til at give noget isolation og give noget varme. Et rigtig godt alternativ, det er primeloft. Primeloft, det er et materiale, som er syntetisk, har lige så stor varmeeffekt som dun, men det fede ved primeloften, det er, at det kan ikke indeholde fugt. Så det giver en rigtig, rigtig god isolation, og det kan pakke sammen, så det vejer ingenting, det fylder ikke noget under sit sejlertøj. Og så selvfølgelig, når man har de to inderste lag på plads, så det vi starter med, det yderste lag, der er det vindtætte, og det vandtætte, og det åndbare, det er det sidste lag, der er med til at skærme af for vind og vand. Men tre lag, det er den måde, man bygger sig op på. Man er svedtransporterende inderst, noget flis eller primeloft til at isolere, og så noget vind og vand til at yderst. Det var alt herfra. Kan I have en god dag.